Hej, dette er min anden YouTube-video, som jeg vil lave. Jeg vil lave et nyt korttræk for jer, men denne her gang vil jeg bare vise det med det samme, så I kan lære det med det samme. Der er faktisk ikke så meget at lære ved det. Det er egentlig bare at gøre det. I har alle 4 konger, alle 4 dronninger, alle 4 bunder og alle 4 s'er. Jeg ved godt, det ser lidt specielt ud, men det er et andet slags kort. Men det er godt nok. Det skal være sådan her. Og så det man først skal gøre, man kan fortælle en lille historie. Jeg har fortalt, at de bliver væk fra hinanden, de forskellige. Fordi man blander dem, men de finder sammen igen. Det første du gør, det er, at du tager konge, skriver de dronningerne sammen også, og bunderne, og s'erne, og så lægger vi konger hele vejen hen, og dronninger hele vejen hen, og bunder hele vejen hen, og s'er hele vejen hen. Nu er det jo sådan rimelig godt blandet. Og det skal du huske at spørge publikum om, for ellers så tænker vi bare, hvad sker der for dem. Og så skubber I dem sammen for at blande dem endnu mere. Så vender I dem om. Og så siger vi 1, 2, 3, 4. Så tager vi 1 oven på 2, og 1, 2 oven på 3, og 1, 2, 3 oven på 4. Det skal I huske at sige. Det lyder godt, når man siger det til en person. De tænker, nå, fint nok. Og så skal I huske at lægge ned på den måde, som jeg gør det. Altså hen, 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 hen. Og så tænker tilskueren allerede, wow, lykkes det? Og men sandt, det gør det. Det lykkedes. Det er et lille fint korttræk, som I skal faktisk kun bruge de der 12 16. I behøver ikke resten af kortspillet, som jeg har taget herhen. Men det var korttræk for i dag.